sidder fast i dit liv, du er stofmisbruger, du sørger over noget, som er sket for mange år siden, du kommer ikke videre. Du bliver nødt til at gøre noget, som det er den eneste udvej for dig. Og du skal slå en dreng ihjel, en mindre dreng ihjel, som jeg ved, at om 10 år, så kommer han til at køre den familie, du har ihjel. Den familie, du vil have om 10 år. Fordi at du vil komme ud af dit stofmisbrug, og så vil du få dig en familie, men du risikerer at miste det hele, hvis du ikke slår den her dreng ihjel. Så ja, du har valget mellem at forblive fortabt, som du er nu, eller du kan slå drengen ihjel, og så få en fremtid. My woman, cause she helps me with my mind. People think I'm insane because I am frowning all the time. All day long I think of things, but nothing seems to satisfy. I think I'll lose my mind if I don't find something to pacify. Can you help me? Are you for my brain? Whoa. Så godt. Hvilke problemer er der til? Jeg har tænkt meget på min kone. Jeg har haft en masse drømme. Men specielt en nat havde jeg et underligt drøm. Hvilke tanker flyver igennem? Jamen, jeg tænker meget på min kone. Jeg har nogle underlige tanker. Hvilke slags tanker så? Jamen, jeg hører bare nogle stemmer. Stemmer? Ja, hele tiden. Hvad sker der? Som om, at der er den her fremmede mand, der lige ligger fremmed for mig. Og så var vi i den samme stol. Og han er til at dræbe den her dreng. En dreng, som i fremtiden vil dræbe min familie. Tvinger mig til at dræbe ham. Men hvilken relation har du til barnet? Jeg har ikke nogen relation som sådan. Jeg ved bare, at jeg skal dræbe ham. Jeg bliver nødt til at dræbe ham. Jeg bliver nødt til at gå.